Sådan som det ser ud nu, så har jeg ikke lyst til at få børn. Fordi jeg tror ikke, jeg kan tage vare på et andet liv. Jeg har en stor drøm om at få børn. Det har jeg helst ikke lyst til at få. Følelsen af at have skabt noget, som er dit eget. Jeg er jo ene barn, så jeg havde forventet, at jeg ligesom skulle føre familien videre. Når jeg ikke er så god til at tage vare på mig selv, tænker jeg ikke, at det er forsvarligt, at jeg vil få et barn. Jeg tror helt sikkert, at jeg vil have nogle udfordringer ved at være far. Ja, mit handicap kommer ligesom i vejen på nogle områder, ikke? Men jeg tænker, at jeg vil være 90% en god far. Jeg er sikker på, at jeg som fysisk handicap vil lide af meget dårlig samvittighed over, at jeg ikke kan løbe rundt med mit barn eller give dem en svingtur, som andre forældre kan. Jeg har været til forældreegnethedstest sammen med min kone. Vi har haft babydukker hjemme, som er ligesom et rigtigt barn, hvor det græder, og man skal stå op om natten. Og alt så fint ud. Jeg tror, jeg ville få mange udfordringer, hvis jeg skulle være mor en dag. Jeg tror ikke, jeg ville kunne håndtere det helt, også fordi jeg har autisme. Så nogle gange så skal det bare få gå, som jeg vil have det. Og det skal jo ikke gå ud over et barn. Jeg synes i hvert fald, det er rigtig, rigtig svært at acceptere, at jeg ikke skal være far en dag. Altså det gør rigtig ondt på mig. Det vil altid være en lille sorg for mig, som nok vil følge mig resten af livet. Sådan som jeg har hørt det, så hvis man har en eller anden form for handicap, så er det tit, at man får tvangsfjernet et barn. Det vil jeg heller ikke risikere, hvis jeg fik et barn. Min kone har ikke rigtig lyst, fordi hun er bange for, at vores børn bliver tvangsfjernet, fordi vi begge to har et handicap. Så jeg har valgt at ligesom og respektere hendes valg om, at vi ikke skal have børn. Jeg har det svært med det, selvfølgelig, men jeg har lært at, ligesom, at leve med det og smile af det, fordi jeg vil ikke have børn for enhver pris. Jeg vil hellere være sådan en hyggemoster, end jeg egentlig selv vil have børn. Jeg kan godt lide dem i små mængder, men sådan kan jeg godt lide det der med, at jeg kan give dem tilbage til deres forældre. Jeg kunne allerhelst tænke mig at finde en kvinde og en kæreste at leve sammen med, der havde nogle børn i forvejen. Det er jo sværere for mig, når barnet er de der 2-4 år og skal have hjælp til rigtig mange praktiske ting. Men når det bliver de der 8-10-12 år, jamen så vil jeg jo sagtens kunne være nærværende og til stede og fortælle vittigheder og grine og græde med børn. Ikke? Hvad jeg generelt tænker om at folk med fysiske og psykiske handicap skal være forældre. Altså det kommer an på, om personerne kan tage vare på et andet liv, fordi hvis de ikke kan tage vare på sig selv eller ikke kan håndtere et barn, så er det jo ikke så optimalt at sætte et barn til verden. Min anbefaling er klart, at man ikke skal være forældre. Det er simpelthen også bare fordi, at man har svært ved at tage det fulde ansvar for et lille barn, fordi man også har så mange andre udfordringer i sit liv. Man skal ikke skære alle handicappede over en kamp. Det kan både være godt og skidt, ikke?